alt det der, så er det jo det der, man skal passe på med at begå hybris. Fordi så kan Nemesis komme efter os, og jeg synes, den er lidt mørk, den sky. Men vi prøver alligevel, og så deler vi jer op i to her. Det er hold 1. Prøv lige at stoppe igen. Yes. Det er hold 1 herovre, og I hold 2 herovre. Og I skal prøve at sige ah, ah. Ah. Højre. Ah. Og så skal I sige åh. Åh. Oh. Og så alle sammen jæger. Yeah. Ja. Yeah. Okay, det tror jeg ikke kan gå galt her. Prøv igen, Poul. Jeg tror, det gør noget. Yes. Og den her, den kan I synge alle sammen. Og vi tager lidt af mere, vi strækker ud. Vi synger bare anden linje i anden vers, men det er forbudt, det der mere nu. I har brugt til leje på Hawaii i restaurant. En strandpromenade på Hawaii. Og så vi bærer bare guderne om godt vejr. Wabadio. Ja, vi bærer bare guderne om godt vejr. Ja, hold ikke klar med ah. Ah. Og så åh. Åh. Yeah. Det er bare skidt, man kan ikke have mere. Da, ba, da. Ah. Åh. Yeah. Det er bare super det her. Og der er mange af de seje, der bor til leje på Hawaii. Min kone vil så gerne eje en strandpromenade på Hawaii. Og så synger vi! Så vi bærer bare guderne om godt vejr. Nu skal I hilse på hinanden. Giv hinanden hånd. Selvom vi kender hinanden utrolig godt, så giv hinanden hånd og hilse på hinanden. Goddag. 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 Det er det vigtigste, der findes der, når nogen der hilser på en. Så skid med resten, og så synger. Så vi bærer bare guderne om godt vejr. Du arbejder lige over. Ja, vi bærer bare guderne om godt. Og så og så en gang ude i musik. Yeah. Yes, mine damer og herrer. Og nu er I ikke. Godt,